Sæt dig eller læg dig, så du ligger roligt og behageligt. Tillad dig selv at være lige her. Fuldt til stede i øjeblikket. Med øjnene lukket, begynd at få kontakt med din indre verden af tanker og følelser. Gradvist lad alt det lort, der fylder den ydre verden, forsvinde fra din bevidsthed. Hvis du oplever, at dine tanker begynder at vandre væk fra dette øjeblik, så bare tag det roligt. Bare anerkend, at alt det lort er ligegyldigt. Du er her nu, lige på dette sted, med din indre fred. De skiderikker kan ikke komme under huden på dig. Ikke engang, hvis de prøvede. Træk vejret dybt ind. Giv slip på luften igen. Mærk, hvordan al den forpulede nonsens flyder væk. Tag dybe, fulde indåndinger. Træk vejret ind. Luk frustrationerne over idioterne ud. Tillad din vejrtrækning at finde sin egen naturlige rytme. Hvis dine tanker driver over mod de frustrerende, inkompetente idioter i dit liv, så bring roligt din opmærksomhed tilbage til dit åndedræt. Og for hver vejrtrækning, mærk hvordan din krop siger, fuck det pis. Med passiv accept, bare lad distraherende tanker glide forbi. Fuck det pis. For hver vejrtrækning, mærk dine tanker blive lettere. Og alle pikspillende energisugende vampyrer forsvinder ind til ingenting. Tag et øjeblik og værdsæt stilheden. De røvhuller kan ikke pisse på en renhed som dette. Du er vægtløs, tidsløs, uden start og slutning. Fuldstændig afslappet og fri for tanker. Imens du langsomt åbner øjnene, hils på verden og alt i den med et nyt, smukt åndedræt af fuck det pis.